Jeg har valgt at arbejde med retoriks 3 appelformer: logos, ethos og patos. Gennem mit oplæg der har jeg valgt at analysere talen fra filmen Festen, og den tale har jeg valgt, da jeg synes den er meget interessant at analysere i forhold til de 3 appelformer, og også for at vise, hvordan de 3 appelformer bliver brugt i virkeligheden, og hvilken påvirkning den har på tilhørende. Gennem mit oplæg der vil jeg vise nogle klip fra talen, hvorefter jeg vil fortælle, hvilken slags appelform taleren taler i, og hvilken påvirkning det har på tilhørende. Jeg vil starte med at vise et lille klip fra talen. En er grøn og en er gul, og du kan selv vælge, hvad det skal være. En er grøn, den er gul. Jeg vælger den grønne. Den grønne er det interessant valg, må jeg sige. Det er en slags sandhedstale. Og jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Allerede her fra starten af kan vi se, at talen er en lejlighedstale. Den henvender sig direkte til et familiemedlem, altså her faren. Vi ved fra starten af, at det er en sandhedstale, da det kort, ham faren vælger. Og sandhed er også en af de dyder, der øger ethoskontoen sammen med ærlighed. Så vil jeg lige vise et ekstra et til klip. Restaurant her, hvor vi sidder og spiser, og jeg kan ikke huske, hvor mange gange min søster Linda, som nu er død, og jeg, vi legede herinde, og jeg kan huske, for mange gange, hun puttede noget i maden, uden at gæsterne så det, og så sad der i vores skjul, så begyndte Linda altid at grine, og hun havde jo det mest smittende og mest hjertelige grin, man kunne forestille sig. Og der gik gerne 2 sekunder, så sad vi begge to og skraldgrinede, og vi selvfølgelig opdagede. Det er klart. Men den her tale, den kan vi se fortsætte ethos, i det han henvender sig til sit publikum, og viser en form for troværdighed over for dem, i det han kun knytter sig til faren. Men han vækker også samtidig følelser i tilhørende, i det han nævner hans afdøde søster. Så vil jeg lige vise et til klip. Når han skulle det, så tog han Linda og jeg ind på hans kontor først, sjovt nok. Der var lige noget, han skulle ordne først. Og så låste han døren og trak persiennerne ned og tjente noget lys, fint skulle det være. Og så tog han skjorten af og sine bukser, og det skulle vi så også gøre. Og så lagde han os på den grønne briks, som nu er smidt ud, og voldtog os, udnyttede os, seksuelt havde sex med sin kære små. Ja. Her der kan vi se, at gennem den her tale, der stiger tilhørendes tiltro til ham her taleren, i det han fremstår meget ærlig ved at fortælle om hans far, der voldtog ham og hans søster gennem deres opvækst. Det er også helt afgørende for etosappellen, at taleren virkelig brænder for sagen og tør vise det, og det må man sige, at han bestemt gør i den her tale. Og i det han lige har fortalt om de her meget heftige følelser, når han lige har lagt de her heftige følelser på bordet, går han direkte over i patos, da de virkelig knytter sig til tilhørende. Nu vil jeg så vise et til lille klip. For de mange gode år, og tillykke med det. Og så kan vi se her, at efter han har lagt de heftige følelser på bordet, går han tilbage til ethos, da de her heftige følelser har en meget langvarig påvirkning på tilhørende. Og vi kan se, at ligesom at de her tilhører er meget påvirket af hans tale, og klap og kommentar bliver udblives, hvilket man ligesom plejer at have med, efter der er en, der har holdt en tale. Og der er en mand, der begynder at klappe, hvorefter en anden mand beder ham om at stoppe og kigger bare underligt på ham. Og i det hele taget er der bare en meget akavet stemning over det hele. Gennem hele talen foregår der en dobbelttransaktion, da han fortæller om noget meget alvorligt og sørgeligt,
men han fortæller det med en form for humor og sarkasme. Og selvom stemningen ligesom forsvinder efter talen er holdt, bliver det her klare eksempel stående i tilhørernes hukommelse.